Hey Chris, prøv at se her, der render grøjkarpe rundt herude. Ja. Tre store, der går lige røven på hinanden. Ja. Oh. En hvid og to guld. Ikke fange dem. Og så er det lidt tættere på her. Nej, de er vel 40 cm eller sådan noget. 40-50. Jeg kom her igen. Og de søde. Prøv til lige for mor og far. Vi var her sidste gang også, og de har deres plads lige der, og den vil de gerne have igen. Slap af derovre.